Her er Bob. Han er på vej på arbejde, men han kommer for sent. Bilerne snegler sig afsted i myldretrafikken. Sådan her sidder han hver morgen sammen med hundredvis af andre stressede bilister. Alle er i dårligt humør. Her er Bobs chef. Bobs chef er glad for Bob og vil gerne hjælpe ham med at komme til tiden. Derfor giver han Bob et firmaabonnement til en af byens nye bycykler. I dag lader Bob bilen stå i garagen og går i stedet ned til S-toget. Her står han på og kan lige nå 2 sektioner i avisen, inden han skal afsted igen. Herfra går Bob op til sin reserverede bycykel, som står klar til ham. Bob cykler på arbejde og nyder den 15 minutters cykeltur igennem byen. Er der modvind, vælger han at sætte elmotoren til. Bob sætter cyklen foran sit arbejde i cykelstativet, hvor den nu står klar til at fragte ham tilbage til S-toget, når han er fri. Bob er glad og ikke længere spor stresset, og udover at komme til tiden hver morgen, så har han fået mere energi og har bidraget til en grønnere by. Så nu er Bob endelig glad og tilfreds. Som medarbejder kommer du hurtigere til og fra arbejde på elcykel. Det er sundt for krop og sjæl at tage cyklen. Og så kan du nemt tegne abonnement igennem virksomheden og spare 50%. Som virksomhed får man nemt medarbejdere og besøgende til og fra virksomheden. Derudover sparer virksomheden penge på taxa, kørepenge og parkering. Og husk, sunde medarbejdere er raske medarbejdere med færre sygedage. GoBike, Danmarks nye by- og pendlercykel.